Hej igen. Jeg håber, du har fået set den første video, hvor det jo handlede om din hjemmeside, og hvad du kan gøre for, at den appellerer endnu mere til din målgruppe og dine potentielle kunder. Men vi har jo hele 4 fejl mere, vi skal igennem. Er det ikke herligt? For at sikre, at det ikke er de her fejl, der afholder dig fra at få flere kunder i din forretning. Husk, til den her video, der ligger der også en skabelon i Word ned under videoen, som du frit kan bruge og tilpasse til dit eget behov. Så lad os hastigt ile videre og komme i gang med fejl nummer 2. Fejl nummer 2 handler om, at du ikke praler med, hvad du kan. Og det er faktisk en ret typisk fejl, som jeg desværre ser ofte, at mange laver, og det er virkelig en skam. Og det handler om, at du skal turde stikke næsen frem og fortælle, hvad du kan og hvad du står for. Og jeg vil virkelig våge at påstå, at det får du altså ikke nogen hak i tuden for. Det her, det lyder ikke så pænt, så nu har jeg skrevet det, men jeg vil bare sige, heller ikke selvom du giver janteloven en ordentlig en på hovedet. Og nej, du skal ikke stille dig ud på gaden og råbe af dine lungers fulde kraft. Det er slet ikke nødvendigt. Billedet her er for øvrigt fra Indien. Jeg synes, det viser egentlig meget godt, hvad jeg mener. Og Indien har jeg jo et særligt forhold til på grund af min datter, som jeg fortalte om i den sidste video. Det du skal gøre, det er, at du skal bruge testimonials, eller udtalelser eller referencer, som de også bliver kaldt. Og det allervigtigste, de allervigtigste testimonials, det er jo dem, du får fra dine kunder, men det kan også være fra samarbejdspartnere eller personer i dit netværk, der kender dig godt. Og jeg vil våge den påstand, at du kan simpelthen ikke klare dig uden testimonials. Det er helt klart det mest effektive værktøj. Fordi når dine potentielle kunder skal beslutte, om det er dig og ikke dine konkurrenter, de gerne vil købe noget af, så er der altså ikke noget bedre til at overbevise dem end testimonials. Det skaber tillid, og det signalerer troværdighed, at andre har købt noget af dig. Og at de også er tilfreds med det, og så tilfreds med det, at de er villige til at anbefale dig til andre. Så det der sker, når nogen med deres egen ord fortæller, at du har givet dem løsningen på deres problem eller deres behov, så fjerner du nogle af de her forbehold og den tvivl folk muligvis skal have for at blive kunder hos dig, for andre har sagt god for det. Jeg hører så også tit mine kunder og mit netværk sige, at det er ikke lige dem at prale med, hvad de kan. Og det kan også være, at du har det sådan, men så er det altså med at ture og holde fast i og tro på, at du er dygtig til det, du laver. Der er en grund til, at du laver det, og det skal du tro på. Så vil du have flere kunder i din forretning, og det går jeg ud fra, siden du lytter med her, så er beskedenhed altså ikke vejen frem, tværtimod. Nå, men hvordan får du så indsamlet de her testimonials? Ja, altså når du beder dine kunder om en testimonial, så kan du enten gøre det, hvis du taler med dem i telefonen, eller du mødes med dem, eller du sender dem en mail og siger, hey, vil du ikke give mig en udtalelse, jeg kan bruge i min markedsføring? Men du kan også gøre det lettere for dem ved at give dem en skabelon, de kan udfylde. Fordi der er nogle mennesker, der har svært ved at formulere sig, og det kan både være, fordi de ikke staver særlig godt, eller skriver fejl, eller de synes bare, det tager en evighed at få skrevet noget. Og det kan få dem til at sige nej, selvom de egentlig gerne vil anbefale dig. Og det kan simpelthen også være frygt for ikke at gøre dig tilfreds. Tænk så, hvis de nu skriver noget, som du ikke bliver glad for, eller det ikke er rosende nok. Så husk, der ligger en skabelon i Word ned under videoen, og tilpas den til dit eget behov. Det gode ved det også, når du bruger en skabelon, så fjerner du, som jeg sagde, den her frygt, folk kan have, og du gør det nemt og hurtigt for vedkommende at hjælpe dig. Du kan for eksempel stille nogle spørgsmål, og det kan være noget sådan i stil med det her. Hvilket problem eller behov havde du, da du kontaktede mig første gang? Og hvad har det betydet for dig, at jeg hjalp dig med en løsning? Hvad har du fået af resultater? Vil du anbefale mig til andre? Og så videre. Det kan også være en god idé at skrive, at du forbeholder dig ret til, hvis nu folk har skrevet sådan en længere smøre, at du vil omformulere teksten, men at du selvfølgelig sender den tilbage til dem til godkendelse, hvis de ønsker det, hvis de gerne vil se, hvad den endelige testimonial bliver. Hvis du kan få lov at bruge et billede af personen, så virker det altså ekstra godt, fordi det gør det endnu mere personligt. Og husk at skrive personens fulde navn og eventuelt virksomhed. Hvis du bare skriver anonym, så kan det give indtryk af, at du selv har fundet på det hele. Lidt ligesom når der står modelfoto, så ved man godt, det er ikke nogen, der eksisterer i virkeligheden. Undtagelsen, vil jeg sige, det kan der jo være, hvis du arbejder med meget personlige ting som stress, depression, vægttab, andre sygdomme osv. Der er det ikke sikkert, at folk har lyst til at få deres navn offentliggjort, og det er jo selvfølgelig også helt okay. Så der kan du nøjes med et fornavn og for eksempel alder eller by. Så kan det være, at du sidder nu og tænker, hvis du er nystartet.
Altså, jeg har jo ikke nogen testimonials endnu, fordi jeg lige har startet min forretning. Nu så kommer jeg lige til at klikke lidt for hurtigt. Men så kan du gøre det, at du går ud og finder nogle testpiloter. Altså nogen, der har lyst til at prøve dit produkt eller din ydelse af til en lav pris. Det skal selvfølgelig være mod, at de laver en udtalelse til dig bagefter. Eventuelt ud fra den skabelon, jeg nævnte tidligere. Men det vigtige er, du må aldrig give hele butikken væk gratis. Hverken dit produkt eller din ydelse. Aldrig nogensinde gratis, fordi det kan give det helt modsatte indtryk, at det her har ikke nogen værdi, det er ikke noget værd. Så sæt altid en pris, også over for testpiloterne, også selvom den er lav. Du kan også gøre det, at du beder om at få en udtalelse fra nogen i dit netværk, nogen der kender dig rigtig godt. Det kan være en tidligere chef, der var en sød chef, eller nogle kolleger, som fortæller, hvordan du er som person, og at de gerne vil anbefale dig. Hvis du har nogle samarbejdspartnere, så kan det også være dem, der fortæller, hvordan du er at samarbejde med. Det kan for eksempel være, at du er god til at lytte, du er en rigtig problemknuser, du er god til at finde ind til kernen af det handler om, du overholder dine deadlines osv. osv. Men hvad kan du ellers gøre? Andre muligheder for at få anbefalinger. Altså udover at du selv beder dine kunder aktivt om testimonials, så kan du for eksempel bruge Facebook. Her kan folk inde på din Facebook-side skrive en anbefaling af dig, og den anbefaling kan du så bruge aktivt i dine opslag og i din markedsføring. På LinkedIn kan du også få tidligere chefer eller kolleger eller nogen i dit netværk, der kender dig, til at skrive en reference til dig, og den kan dem, der går ind på din profil, så læse. Der er også Trustpilot. Altså jeg indrømmer, jeg ved faktisk ikke så meget om Trustpilot, men jeg har indtryk af, at det kan være lidt af en jungle at finde rundt i, og det kan være svært at slippe af med dårlige eller falske anmeldelser. Jeg ved dog også, at der er rigtig mange webshop-ejere, der er meget glade for Trustpilot, så du kan jo overveje det, hvis det er relevant, vel at mærke. Men uanset hvad, så skal du bare huske, at det skrevne ord, det tæller altid mere end antallet af stjerner. Det er rigtig vigtigt. Nå, men hvordan får du så brugt dine testimonials aktivt? Ja, du skal jo naturligvis bruge dem på din hjemmeside. Det kan være, at du har en separat side inde på din hjemmeside, hvor du har samlet dem alle sammen. Men det er ikke altid den bedste idé. Fordi hvad nu, hvis du har flere sider, hvor du også gerne vil bruge dine testimonials? Så risikerer du at komme til at lave det, der på googlesk hedder duplicate content eller dobbelt indhold. Og det er, når den samme tekst, fuldstændig ens tekst, ligger flere steder på din hjemmeside. Det kan Google ikke lide, fordi Google ser det som, at det er lidt dovent, at du ikke gider at skrive noget nyt. Der er heldigvis en vej udenom det her, fordi hvis du nu har nogle lange testimonials, så kan du nøjes med at bruge et uddrag af den samme testimonial på flere forskellige sider. Udover det, så kan du også bruge dine testimonials til at sende trafik ind til din hjemmeside. Du kan linke til dine testimonials i dine nyhedsbreve, og du kan lave opslag om dem på din hjemmeside, hvor du også for eksempel skriver, vil du se, hvad mine glade kunder siger, så klik her. Så får du også sendt noget trafik ind på din hjemmeside. Når du kører salgskampagner for dine produkter, så vil jeg sige, så kan du næsten ikke give den for meget gas med testimonials. For jo flere, der siger, ja tak, jeg har købt, og jeg er super glad for det, jo mere vil du kunne sælge. For igen, så handler det om troværdighed og tillid. Jeg håber, du har fået mod på at turde prale lidt og sætte dig selv forrest og vise, at andre er glade for at være kunder hos dig. I næste video, så er vi nået til fejl nummer 3, og det handler om den ene ting, der kan gøre den allerstørste forskel for din forretning. Så det er en fejl, du absolut ikke må begå, og du skal se den her video. Vi ses i den igen lige om lidt. Hej hej.